Gå ind på KidToons og lad den uendelige underholdning begynde. Den nye magiske verden. Grib! Ha! Hov! Ha! Se! Jeg greb næsten den her gang. Ja, næsten. Gigi superkast. Grib den! Du skal ikke grine. Det var altså ikke mig. Det skal du få betalt. Hvem er det? Det er et virkelig sejt kostyme. Der er også en kone med. I skal ikke røre hende. Hun er en fantasy. En hvad? Jeg har læst om dem i en tegneserie. Jeg ved alt om fantasybjerget. Du er ret fantasistisk. Din stakkel. Kom så. Lad os tage hende med hjem til mig. Så er det altså nok. Indse du nu bare. Du kan ikke flyve. Hey, jeg ved at lære det. Men det jeg er allerbedst til, er at stoppe tiden. Haha, at stoppe tiden. Sikke en superkraft. Det her er en superkraft. den smager godt. Kom nu, vi skal ud og finde en fælde. Hej. Jeg skal nok få dig tilbage. Hvor er jeg? I dalen. Og hvem er du? Jeg hedder Fælli. Og hvor kommer du så fra? Fra Fantasybjerget. Gennem portalen. Mander, hun har virkelig slået sit hoved. Hun er helt bimmelims. Nej, det passer altså. Hun er en fantasy. Men har du superkræfter? Kan du flyve eller forsvinde? Findes der en skyrutsjebane? Der er hun. Man skal bare ro. Kom så, nu skal vi afsted. Wow! Nej, vent! Fælli, hvordan kommer jeg hen til bjerget? Gennem portalen. Kig efter de hjerteformede vinger. Den er ikke altid synlig. Klap 3 gange. Læg hænderne på dit hoved. Og så hænderne i siden. Hop fremad, hop tilbage. Jo mere du bevæger dig, jo hurtigere åbner den. Og sig så. Et skridt her, et skridt der. Lad fantasyportalen åbne sig. Du havde ret. Tror I så på mig nu? Lad os tage hen til fantasybjerget. Men hvordan finder vi portalen? Jeg kommer lige om lidt. Jeg skal lige hente min ting. De hjerteformede vinger. Yeah! Et skridt her. Et skridt der. Lad fantasyportalen åbne sig. Yeah! Det er det smukkeste i verden. Gigi havde ret. Det er skyrutsjebanen. Se! Det er en butterfly. Se, det er en diamant. Velkommen. Vi har gæster. Hun er usynlig. Yay! Hun flyver. Tusind tak, fordi du passer på mig. Fantasy Magic Tears! Fantasy.
superkræfter. I dag skal jeg passe på springvandet. Yay! Nå. Hey! Hey! Ha! Hallo, Isabel. Hvad? Jenna, pas lige på. Sådan der. Så I lige det træk? Det vi så var din vanvittige flyvetur. Hver dag er det det samme. Du bliver nødt til at være mere forsigtig. Det var lige før jeg mistede min blomst. Og også min horn. Og jeg bliver helt stresset. Jeg troede de kunne lide min flyvetur. Jeg skaber kun problemer. Jeg er en fiasko. Godt, så vil jeg aldrig flyve mere. På den måde generer jeg heller ikke nogen. Hvis hun ikke flyver, så stopper luften, og så er der ikke noget, der kan bevæge sig på fantasybjerget. Fang mig! Jenna! Herover! Hvad? Jeg har skumfidusskyer i ovnen. Vil du holde øje med dem for mig, tak? Jeg er tilbage lige om lidt. Ja da. Hvis du hører en lyd, så flyv ned og sluk for den. Okay? Ja, okay. Jeg har glemt mit horn hos dig. Vil du flyve det hen til mig? Jeg flyver altså ikke. Bare sæt dem ved mit hus, tak. Det er maling til de magiske pensler. Jeg skal lige ned til søen. Tak. Her, prøv. Der er nye smage. Okay. Hvad var det nu, jeg skulle? Nå ja, hornet. Nej, Rosies maling. De magiske pensler. Nu bruger de isen. Hvad har jeg dog gjort? Skumfiduskyerne. Det her er den marit. Ovnen. Hornet. Kig dig omkring, så kan du se din gave. Var det mig? Kan du slet ikke se det? Du har aldrig holdt op med at flyve før, og når du gør det, så stopper alt omkring dig. Din flyvetur får verden til at bevæge sig. Du bliver nødt til at flyve, men min flyvetur skaber problemer, og jeg vil ikke være til besvær. Jeg flyver ikke. Det er ikke det. At flyve er en del af din natur. Du skal bare flyve en lille smule mere forsigtigt. Det er bare det. Så flyv! Jeg er tilbage om lidt. Det lover jeg. Yay! Tak, Jenna. Det var fantastisk. Jeg har savnet at flyve. En lang lur efter alt det.
ræven. 1, 2, 3, 4, 5. Nu kommer jeg, Lisa. Du kan ikke være ret langt væk, men du er herover. Eller herover. Eller derover. Fundet! Kom herover, Lisa. Jeg fandt dig. Du skal ikke gemme dig igen. Du må altså ikke snyde. Lisa, hvor er du? Lisa? Ah. Wow, hvad sejt. Hvad? Hvad er det her for en bog? Fantasiverden? Den vil ikke åbne. Lisa! Wow! Se lige, hvad jeg fandt. En tryllestav. Hvad er der galt? Det er en virkelig sej tryllestav. Den er bedre end min. Huh? Lisa, hvad skete der med dig? Wow, det er virkelig magi. Lad os se, hvad den kan. Skal vi dele den? Okay, en halv til dig og en halv til mig. Men du har spist mit stykke. Nej, jeg har ikke. Det har du selv. Du lyver. Jeg vil have min kage. Jeg lyver ikke. Jeg vandt. Det er umuligt. Den brik stod ikke der lige før. Du snyder. Kalder du mig en snydepels? Nej, jeg gider ikke spille. Han bolden spot. Kom nu en gang til. Hvad ser du sjov ud, Spot? Se nu, hvad du lige har lavet. Se, jeg vidste det. Nu forstår vi det hele. Det var dig. Det er din skyld, at jeg ikke fik nogen kage. Undskyld, jeg gjorde det ikke med vilje. Synes I ikke, det var sjovt? For dig måske. Lige præcis. Det er ikke sjovt at blive tvunget til at tabe, at du ved det. Eller blive smurt ind i kage. Jeg smutter. Også mig. Nej, I må ikke gå. Det var jo bare en leg. Jeg har en magisk tryllestav. Se. Nu ved jeg det. Stol på mig, Lisa. Høp. Jeg vil gerne sige undskyld. Jeg vil bare afprøve min magiske tryllestav. Og vi har det skidt over, vi blev sure på dig. Vi ved, du har et godt hjerte. Magic Tears! Wow, sikke en kage! Yeah! Et kæmpe skakspil! Wow. Var det sejt? Så vent til, du ser, hvad jeg kan gøre med min magiske tryllestav. Hvad? Den var lige her. Og Lisa? Er der nogen, der har set Lisa? Lisa!